Hej Dana. Hej Jussi. Tillykke med jeres fødselsdag. Vidste I, at hvis man har en rigtig god fantasi, så kan man flyve lige hvorhen man vil? Så i år vil vi tage jer med ud på en rigtig lille flyvetur. Er I klar? Dana og Jussi havde vendt det lille legebord om. De havde trukket Jussis gamle dynebetræk ned over 2 bordben som sejl, og nu var det et luftskib. Uhøj, råbte Dana, så flyver vi. Far var i køkkenet. Flyv nu ikke for langt væk, sagde han. Vi skal snart spise. Og så fløj de hen over alle husene og træerne i retning mod England, for der boede farmor. Der var også andre børn, som fløj i forskellige retninger. De mødte Daniel, som kom flyvende som en rigtig superhelt. Han havde det flotteste stjernelogo på trøjen og skinnende guldknapper på bæltet. Han var på vej for at besøge sin mormor og morfar i Tyskland. Han sagde, at hans mormor havde syet den flotte røde kappe, og knapperne var fra morfars gamle militæruniform. Og Mille svævede rundt med de flotte vinger, som hun selv havde lavet, med lidt hjælp fra mormor. Mor havde syet hendes fekjole, og Dana syntes, hun lignede Tinkerbell på en prik. Mille var på vej over til sin far, som boede i Aarhus. Lidt efter kom Lili og Louie flyvende på et fantastisk uhyre, som de havde bygget af en gammel havebænk, et par koste, balloner og papmaché. De havde virkelig malet den flot, og havde også fundet nogle flag i kælderen, som blev til en rigtig dragehale. Hvor skal I hen? Spurgte Jussi. Vi skal ned i junglen og finde nogle flotte dyr, sagde Lili, for Louie er helt vild med dyr. God tur, sagde Dana og Jussi, og så vinkede de til Lili og Louie og fløj videre mod England. Pludselig var Dana lige ved at blive trukket ud af luftskibet. Hendes trøje sad fast i en gren på et højt træ, så hun måtte holde godt fast i bordbenet for ikke at falde ud. Luftskibet vippede kraftigt, når vinden blæste i sejlet, men trøjen sad godt fast i grenen. Hun kunne ikke helt nå grenen for at få trøjen fri. Jussi, hjælp mig! Du må holde godt fast i mine ben, mens jeg prøver at nå grenen, råbte Dana. Jussi satte sig på Danas ben og holdt fast i hendes bukser med den ene hånd, mens han holdt fast i bordbenet med den anden. Dana hang ud over siden på luftskibet med hele overkroppen. Træet havde trukket hendes trøje af den ene arm, så hun kun havde fat i det ene ærme. En anden gren greb fast i hendes bluse. Det var som om træet var levende og ville fange hende. Hun slog vildt fra sig og forsøgte at skubbe grenene væk med sin frie hånd. Hun kæmpede i lang tid med grenen for at få sin trøje fri. Pludselig blev luftskibet kastet op i luften, da grenen endelig gav slip på trøjen. Børnene blev tumlet rundt og måtte holde godt fast for ikke at blive slynget ud. På et tidspunkt vippede luftskibet næsten helt om på siden. Det var heldigt, at sejlet vendte nedad og greb Jussi, da han var lige ved at falde ud. Luftskibet faldt endelig til ro, og snart svævede de videre på deres færd. Dana kiggede på sin trøje. Den var revet helt i stykker forneden, og der manglede en knap. Åh nej, sagde hun. Træet har ødelagt min bedste trøje. Hun var meget ked af det. Endelig nåede de farmors hus i England og landede luftskibet på terrassen. Hej, sagde farmor. Var det dejligt at få besøg af jer? Så gav hun begge børnene et kæmpe knus. Perfekt, jeg har lige skåret en vandmelon, sagde farmor. Har I lyst til det? Ja tak, råbte børnene i kor. De elskede vandmelon. Farmor kunne godt se, at Dana var lidt ked af det. Hvad er du ked af, spurgte hun. Min trøje er revet i stykker, og jeg har også tabt en knap, sagde Dana. Og det er min allerbedste trøje. Farmor sagde, at det kunne hun vist godt reparere, og vi finder da nok også en knap. Jeg har en idé, sagde farmor. Hvis I to henter farmors knappedåse ovenpå, I ved, den lyserøde med soldaten udenpå, så skal jeg fortælle jer en hemmelighed. Da børnene kom ned med knappedåsen, fortalte farmor, at i den dåse var der en magisk knap. Hvordan ser den ud, spurgte Dana. Se, det ved du, når du ser den, sagde farmor med et hemmelighedsfuldt glimt i øjet. Sig til, når I finder den magiske knap, sagde hun, så reparerer jeg trøjen imens. Børnene brugte lang tid på at kigge på knapper. Det var altid sjovt at rode i farmors knappedåse, for der var så mange sjove og anderledes knapper i alle mulige farver. Der var små mariehøns, sløjfer, blomster, bamser og rigtig mange store og små perlemorsknapper, som skinnede i lyset. Der er den, jublede Dana og holdt en skinnende og farverig knap i vejret. Det er helt bestemt den magiske knap. Den havde en regnbue, der endte i en sort gryde med guld. Der var stjerner og hjerter og blomster og et magisk fuglenæb. Og når man kiggede på den, var det svært at kigge væk igen.
Jussi hoppede op og ned af bare spænding. Farmor, der var færdig med at reparere trøjen, syede knappen i og fortalte børnene om knappens magiske kraft. Når du krammer knappen i din hånd og lukker øjnene, så kan du rejse hvorhen i verden du vil. Du kan tage til Indien og ride på en elefant igennem den magiske bambusskov. Du kan tage til Afrika og se giraffer og tiger og løver. Du kan rejse til Grønland, hvor der er hvidt sne overalt, bygge en snehule og måske se en isbjørn. Eller du kan bare tage til England og spise vandmelon i farmors have. Tak, farmor. Dana og Jussi steg på deres luftskib og vinkede farvel til farmor. Vi kommer snart igen, råbte de, mens de lettede og satte kursen tilbage til Danmark. Vi skal spise lige om lidt, sagde far. Kan I lige smutte ud af vaske hænder? Dana undrede sig over, hvordan de var kommet hjem, for hun kunne ikke huske, at de var landet. Da de sad ved bordet, opdagede Dana, at hun stadig knugede hjørnet af sin trøje i den ene hånd. Hun åbnede hånden og kiggede på den magiske knap, som farmor havde syet på. Der sad den, skinnende og farverig, og så bare så flot ud. Hun kiggede på Jussi. Så var det altså rigtig nok, viskede hun. Men de sagde ikke noget. Vi håber, I har en rigtig dejlig fødselsdag. Når man bor langt fra hinanden, så kan det godt være lidt svært at se så tit, som man gerne vil. Men I skal vide, at ligegyldigt hvor langt vi bor fra hinanden, så tænker vi på jer hver eneste dag. Vi elsker jer, og vi savner jer, og vi glæder os bare så meget til, at vi ses igen meget snart. Vi ses!